Vores gæst i dag er Gitte Seeberg. Hun sad i Europaparlamentet som repræsentant for det konservative Folkeparti. Så blev hun medstifter af Ny Alliance, der kom ind i Folketinget. Dog valgte hun godt et år efter stiftelsen at melde sig ud og er i dag løsgænger i Folketinget. Hun har skarpe holdninger om etik, moral og menneskeret. Vi spørger hende, om hun har dårlig samvittighed over hendes shoppen rundt i partierne. Gitte Seeberg. I filosofien er der plads til alle, både religiøse og ateister. Du kan være filosofisk, om du tror på, at du er en hjerne, eller om du tror på, at du er en sjæl. Vil det ikke være på plads at kalde filosofi for den femte magt? Altså, vi har de tre statsmagter, medierne, og så den femte, det er filosofi. Så er der ikke så meget at skændes om. Jamen, det kunne man jo godt gøre. Det er du et eller andet sted også, også ret i. Så. Ja, okay. Og så har jeg på de her udsendelser har jeg spurgt de fleste om deres tro på Gud. Og min største overraskelse, det var, at vores hjernemæsten, som er verdensberømt i Danmark, han tror faktisk på Gud. Nu vil jeg stille dig direkte spørgsmål. Tror du på Gud? Jeg tror ikke på Gud på den måde, at jeg tror på, at han findes et eller andet sted på den måde. Men jeg tror på altså den kristne tro. Altså det mener jeg sådan er grundstenen i den måde, jeg selv er opdraget på. Og jeg lever efter de retningslinjer, som den kristne tro udstikker. Men det er ikke sådan selv, at jeg er kristen på den rigtige måde, kan man sige. Jeg er medlem af Folkekirken. Jeg har jo ikke drømme om at melde mig ud af Folkekirken, fordi jeg mener, at det er en del af den danske identitet. Men jeg er ikke selv sådan rigtig troende. Du er ikke højtroende? Nej, det er jeg ikke. Men jeg støtter meget op om Folkekirken og den kristne tro, fordi jeg simpelthen mener, at den er udgangspunktet for den måde, vi danskere er opvokset på, og den måde, man behandler hinanden på. Okay. I hvert fald er der religiøse, der siger, at de har ligesom... Det er dem, der har lavet etik og moral, men jeg siger, at etik og moral ligger meget mere i filosofien, ikke? Og så er mit næste spørgsmål til dig, det er, om folketingsmedlemmer handler etisk i forhold til grundloven, som siger, at de skal stemme efter deres egen overbevisning. Gør de det generelt, Gitte Seeberg? Ja, altså man gør det jo nok så langt hen ad vejen, som er praktisk muligt, hvis man kan sige det på den måde. Det er jo grund til, at man organiserer sig i partier. Altså man prøver at organisere nogle grupperinger, hvor man er enige om så meget som muligt. Men det er klart, altså der er jo altid ting, man ikke er enige i, når man er medlem af et fællesskab. Så går man faktisk imod grundloven, ja. Og så stemmer man imod sin overbevisning, når man bliver dikteret, at man skal stemme i forhold til sit parti. Det vil man gøre, men ofte er det jo en fordel alligevel, fordi man skal jo tænke på, når man sidder i en gruppering, en stor gruppering, jeg drager mit arbejde i Europaparlamentet frem, for eksempel, hvor jeg var medlem af den største gruppe i Europaparlamentet. Den gruppe havde en enorm indflydelse, og har en enorm indflydelse i parlamentet, og det har man jo, fordi man er mange. Og det er jo styrken i kan man sige, organisering, at der gør, at du så også, hvis du kan få dine sager igennem, kan få noget indflydelse. Og der tror jeg altid, man er nødt til at gå på kompromis en gang imellem. Men det er klart, hvis man går på kompromis for mange gange, så mener jeg, at det skrider. Altså, fordi man er jo nødt til at holde fast i det mindste i forhold til det, man lover vælgerne. Okay. Ja. Nu når vi kigger i bagspejlet, hvordan forholder du dig så til din afgang fra Ny Alliance? Jamen, jeg mener sådan set, at jeg ikke kunne have gjort meget andet. Jeg stod jo reelt med to muligheder. Det ene var at klappe hælene sammen og indordne mig under de nye spilleregler, som blev besluttet af Ny Alliance. Imod min stemme, men dog med et flertal, og det respekterer jeg fuldt ud. Og jeg har været med til at starte Ny Alliance, fordi jeg ville et opgør med blokpolitikken og et midterparti. Men der besluttede jo de fire andre, på det tidspunkt var vi fem, at nu skulle vi være en del af VKO-blokken på den måde, at man sådan set skulle være regeringsparlamentariske grundlag. Det var før Malou Aamund gik, så regeringen havde kun de 89 mandater. Og det var bare ikke en beslutning, jeg kunne stå inden for, fordi jeg er gået til valg på det modsatte, og derfor altså, drog jeg så konsekvensen af det. Hvis du nu kunne kigge ind i fremtiden, dengang du gik, og kunne se, at Malou Aamund ville gå til venstre, vil du så have gjort det? Jamen, det har slet ikke ingen som helst betydning for min beslutning. Fik du ikke et chok, da hun gjorde det? Stadigvæk var en blokpolitik? Jeg var meget overrasket, altså, fordi man kan sige, at efter folketingsvalget, der var der 90 mandater, men Pia Christmas sikrede jo lige pludselig et kæmpe opbrud i blokpolitikken.
Og det er klart, at det har været et stort slag i hovedet, ikke kun på Ny Alliance, men selvfølgelig også på alle dem, som var glade for, at der kom det her i brud i blokpolitikken, at pludselig er de 90 mandater VKO reetableret igen. Og det er klart, det har betydet utrolig meget, og det har også haft stor, desværre, negativ betydning for Ny Alliance, tror jeg. Okay, så kommer vi til det etiske spørgsmål her. Bedrog du dine vælgere ved at springe fra Ny Alliance? Det føler jeg ikke, jeg gjorde, og jeg vil også sige, at jeg har heller ikke fået nogen reaktioner fra borgere på, at de opfatter det på den måde. Okay. Altså, men jamen, det har jeg. Det var et konkret svar. Ja, det har jeg. Så er det næste. Bedrog Malu Aamund, efter din mening, hendes vælgere ved før valget at sige, at hun ville bekæmpe VK-samarbejdet, og så går hun ind, og så samarbejder hun. Jeg skal jo ikke give andre politikere karakter. Hun har sikkert haft sine bevæggrunde. Jeg vil bare sige, at jeg selv stemte på Malu Aamund. Og det har selvfølgelig gjort, fordi hun stod inden for den politik, som Ny Alliance gik til valg på. Hun lever en kuvinde. Ja, og jeg vil sige, at altså, min mor har stemt på hende, og min far har stemt på Malu Aamund. Min mor plejer at stemme socialdemokratisk, og jeg kan i hvert fald lige så sige, at det er ikke særlig populært hjemme i min familie. Og jeg, hvis jeg ville stemme på Venstre, havde jeg selvfølgelig stemt på Venstre, men altså, jeg ville jo stemme jo netop på Malu for at vi skulle bryde blokpolitikken. Så man må gøre det, man vil, men altså, det er en meget vidtgående beslutning, man nu har truffet her, ved at gå hen og sikre VKO-flertallet, netop fordi vi jo gik til valg på det modsatte. Men det kommer man nu til at stå til regnskab for over for vælgerne. Altså, jeg skal ikke være den, som giver karakter til andre politikere. Okay, men generelt svækker det så ikke folkets tiltro til politikere, når vi inden for så kort tid ser tre fremtrædende politikere skifte parti, blive frigængere. Hvad skal vi som befolkning egentlig tro? Hvad er det? Hvad foregår der på Christiansborg? Jeg tror, det er meget vigtigt, at når man stemmer på politikere, at man stemmer personligt. Og jeg tror også, det er derfor, at de vælger, som har stemt på... Hvad nytter det, når de så ikke stemmer over deres... Jeg tror, det er meget vigtigt, at man stemmer på de rigtige personer, sådan så man er sikker på, at de personer rent faktisk gør det, de siger før valget, og også gør det efter valget. Og det er jo egentlig det, jeg selv har gjort, og for den sags skyld også Pia Christmas har gjort. Jeg har gået til valg på at ville et opgør med blokpolitikken, og når mit parti så beslutter sig for at blive en del af blokpolitikken, så siger jeg så, jamen det er ikke mig. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke vil arbejde for de sager, jeg er gået til valg på. Jeg har været med til at udvikle Ny Alliances partiprogram, og jeg har tænkt mig til punkt og prikke og stemme i overensstemmelse med det program, jeg selv har været med til at udvikle, selv er gået til valg på, og i øvrigt gøre det, som jeg sagde før valget. Så på den måde kan man sige, at der er ingen, der bliver snydt. Jeg skal nok sørge for at gøre det, jeg har sagt hele tiden. Men det er da klart, det bedste ville der have været, om jeg kunne have blevet i Ny Alliance, og at vi havde fortsat den kurs, vi var gået til valg på. Det siger sig selv. Okay. Du er i hvert fald en stor fortaler for menneskerettigheder. Kunne man ikke betegne menneskerettigheder som en slags moderne, omvendt næstekærlighedsbud? Det kunne man jo nok. Altså, det er jo nok også derfor, det står mange steder så højt på dagsordenen. Men jeg synes også, at menneskerettighederne er universelle, og jeg vil sige, jeg har beskæftiget mig rigtig meget med det, især min tid i Europaparlamentet, hvor det fylder så meget, og hvor det er så bred en dagsorden. Men det er jo fordi, at menneskerettighedsspørgsmålet og alt det her, det er jo noget, der kan forene alle på tværs af nationaliteter og religioner osv. Og derfor arbejdes der meget med menneskerettigheder. Men der skal man bare være klar over, at menneskerettigheder forstås jo også forskelligt, afhængig af, hvor man kommer fra. Ja, fordi man kan kigge på menneskerettighederne som et etisk bud, og så kan man stille sig op på en barrikade og så sige, jeg har retten til. Kan du ikke se en problematik i det? Jo, men altså, der er jo nogle helt basale menneskerettigheder, som man kan sige bør være ukrænkelige. Altså, det er ytringsfriheden, det er retten til at få en retssag, det er retten til ikke at blive torteret, altså blive behandlet som et ordentligt menneske med de grundlæggende frihedsrettigheder, som blandt andet følger af den danske grundlov. Men alt det har man jo også i andre konventioner, blandt andet menneskerettighedskonventioner, FN's konventioner osv. Og der synes jeg bare, at det er et spørgsmål, jeg beskæftiger mig meget med i Europaparlamentet her, fordi at der mere og mere bliver set igennem fingrene med menneskerettighederne. Altså hele spørgsmålet om terrorbekæmpelse. Også i det her land? Jamen, det gør der jo. Altså det er ligesom om, at hele denne her... Altså alle ønsker jo at bekæmpe terror, og alle ønsker, at det skal være effektivt. Men der, hvor jeg siger... vores frihed. Ja, der, hvor jeg bare siger, det er, at lige præcis... Altså hele spørgsmålet om frihedsrettigheder skal jo netop stå sin prøve, når man er under pres, sådan som Europa og USA har været nu. Bør vi så ikke undervise meget mere i menneskerettigheder i vores skoler?
Jo, det bør vi, og vi bør især undervise for eksempel i sådan noget som tortur. Det er jo meget sjovt, fordi da du og jeg var børn og gik i skole, der var det helt indlysende, at man selvfølgelig aldrig kunne bruge tortur. Men i dag spørger du skoleelever, så har de altså set, mange af dem har set 24 timer, og Jack Bauer, det elsker jeg også selv at se. Men der er der ligesom kommet en helt anden indstilling, det er, jamen tortur, det er sådan i orden, hvis det er denne her med den her skole og bomben, der springer om 5 minutter. Men sandheden er jo den, at den situation aldrig opstår, og derfor er det utroligt vigtigt, at unge mennesker i dag, altså at man lærer dem og forklarer dem, hvad er tortur, og hvordan er det, man bruger det til at undertrykke folk på alle mulige måder. Det er jo ikke kun noget med at få tæsk, det er jo også noget med, at det går ud over familien, når man ødelægger familier med det. Og der mangler i den grad oplysninger. Jeg ved jo, at Rehabiliteringscenteret for torturoffer og tortur, som arbejder med tortur i Danmark, de rent faktisk kører oplysningskampagner. Der er et enormt arbejde, der venter forude, fordi vi er bare ligesom blevet, at alt kan gøres i kampen mod kriminalitet og terror. Der tror jeg bare, det er vigtigt, at vi ikke glemmer de grundlæggende frihedsrettigheder i den forbindelse. Præcis. Men hvad er den etiske fordring for Gitte Seeberg? Går hun til de radikale? Går hun til de konservative? Går hun til venstre? Hvor går hun hen? Det er jo sådan næsten afslutningen på en dårlig amerikansk soap. Men det kan vi selvfølgelig ikke ligesom vurdere, og jeg tror, jeg vil næsten ikke spørge dig om det, men jeg vil spørge dig om, hvad er dine visioner for dansk politik? Hvad er det, du vil? Hvad er det, der får dig til at stå op om morgenen og gå på arbejde på Christiansborg? Jamen, jeg mener, der er en masse opgaver, som godt kan løses, selvom jeg nu er løsgænger. Det er selvfølgelig brandærgerligt, kan man sige, at VKO-flertallet er genetableret. Fordi nu har regeringen det i virkeligheden, som den har haft det siden 2001, at man kan bare arbejde med Dansk Folkeparti. Så kan det godt være, at man arbejder med andre partier, men det er jo i virkeligheden kun lidt til pynt, for det skal se pænt ud, fordi man har det gode gamle flertal. Der er ikke den her udfordring, altså hvor man skal anstrenge sig rigtig meget med at få andre partier. Det er bedre, at du gik ind i det radikale venstre, eller gik ind i et eller andet, så du kunne stå sammen med nogle andre. Jo, det kan man sige. Altså, jeg tror også, man på en eller anden måde, hvis man ikke som Pia Christmas sad på et tidspunkt på det 90. 20. mandat, der havde hun jo meget indflydelse. Ja, det fik men, hun jo. Det var kun et par dage. Ja, det var desværre kun meget kort tid. Men altså, jeg må sige, altså, det er jo mindre et år siden, at jeg var medlem af det konservative Folkeparti, og tog så det store spring med at være medstifter af Ny Alliance. Og jeg er altså ikke med mig selv parat til nye partier sådan lige rundt om hjørnet. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg aldrig melder mig ind i et andet parti. Det vil jeg bestemt ikke sige. Men jeg må sige, at jeg trænger til en periode nu, hvor jeg ligesom er uafhængig af, jeg havde også løsgængerudtryk, jeg vil også sige frigænger, men hvor jeg ligesom altså mere, kan man sige, kan måske fordybe mig i nogle af de ting, som jeg interesserer mig meget for, fordi det vil være en meget stort spring for mig at gå ind i det tredje parti. Sådan. Der vil jeg sige, der er min egen forventning og forhåbning er, at jeg kan være i Folketinget i min valgperiode, eller det meste af valgperioden, og så komme ud og få et arbejde eller en karakter, hvor jeg kan arbejde med noget, jeg brænder for. Ja. Okay. Så integration, respekt og forståelse for alles livsanskuelser inden for filosofi, demokrati og religiøsitet. Det har du altid en stor fortaler for. Hvad er din definition egentlig på integration? Jamen altså, jeg tror, integration er mange forskellige ting. Altså, jeg synes ikke, at man behøver hverken at spise flæskesteg eller frikadeller for at være integreret. Altså, det gælder jo noget med at kunne sproget og så videre. Jeg synes, det er sagtens, at man kan have forskellige kulturer side om side. Så jeg må tillade mig at gå tilbage igen i min tid i Europaparlamentet. Der er vi jo alle sammen europæere, altså vi er 27 lande. Men man skal være klar over, at man er enormt forskellige alligevel. Og det gælder jo, altså kommer man fra Polen eller Italien eller hvad. Altså, religion spiller enormt stor rolle i Europa. Det er så bare ikke så meget den muslimske religion, som er det store tema herhjemme i Danmark. Men man skal bare ikke tage fejl af, at er man katolik, har det jo en enorm indflydelse på den måde, man omgås hinanden på, og de synspunkter, man har. Men alt det kan sagtens leve side om side, tror jeg, hvis man respekterer hinanden. Og selvfølgelig også, det var nogle krav til især de nye danskere, som kommer til. Og der har vi jo ikke gjort nok, og det er jo så, tror jeg, en af grundene til, det er eskaleret, men jeg synes heller ikke, at vi har været helt åbne nok. Altså, man har nok i lang tid troet, at det med integration var noget med, at de skulle blive danskere. Det tror jeg, man skal bort fra. Fordi det er nærmest skældsord næsten. Ja. Fordi de skal ligesom tilpasse sig os. Men er det ikke også en anden vej? At netop som du siger, at vi skal
prøver at forstå det. Det kommer helt an på, hvad det er. Altså, jeg synes, man skal respektere hinandens religion, og det, man kommer fra forskellige kulturer. Men der er nogle ting, som i hvert fald når muslimer, ja, det gælder i øvrigt også katolikker, kommer til Danmark, så må man altså forstå, at kvinder har nogle rettigheder. Og man må også forstå, at altså, der er ytringsfrihed osv. Men alt det der, også med ytringsfrihed, det synes jeg er... Man skal altid tænke sig om, synes jeg, når man taler med hinanden og til hinanden, og man generer hinanden. Ja. Altså, jeg mener sådan set, at altså, mange ser meget på, at jamen, jeg synes, at det så ikke er selvcensur. Jamen, jeg kan da se på min tid i Europaparlamentet, når jeg har talt med mine meget katolske kollegaer. Der er også nogle ting, som man altså meget vigtigt, at man respekterer lige så vel, men der ting, der er vigtige. Når nu vi alle sammen er så religiøse, som vi er. Ja. 85% af danskere er religiøse, ja, på en eller anden måde. Og det er noget, der betyder meget for os. Er det ikke problematisk, at vi så ligesom prøver på at holde religiøsitet ud af det offentlige rum? Er det ikke problematisk, at der kommer til at opstå en kløft imellem naturvidenskaberne på den ene side og filosofien på den anden side, hvor de her ting kollapser i Dawkins, der siger, at religion er det farligste i hele verdenshistorien, og det skal bekæmpes og sådan noget? Tror du ikke, det bliver den fremtidige kulturkamp? Nej, det tror jeg sådan set ikke. Altså, jeg tror, der er i øjeblikket en kamp, en kulturkamp, og som jo går meget... altså nu muslimerne har fundet en ny selvforståelse, som ikke altid er særlig heldigt, i hvert fald i relation til den forståelse, vi har i Danmark. I virkeligheden vil jeg sige, at den forståelse, som er i religiøst set mellem for eksempel polakker og muslimer, er jo meget mere sammenfaldende end det, som er i forhold til os, og så de konfrontationer, som opstår med muslimer. Men jeg synes, det er i orden, at religionen er fremme i det offentlige rum i en eller anden forstand. Men det er klart, altså... Ja, fordi hvis ikke vi ved, hvad det er, de tror på, og de tror jo i princippet meget på det samme, som kristne gør. Ja. Men hvis ikke vi bliver oplyst om, hvad det er, de tror på, så vil vi jo ikke kunne forstå dem. Så skal vi ikke satse meget mere på at få noget mere religiøsitet i det offentlige rum? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved, det synes jeg egentlig ikke. Altså, jeg vil sige, altså, der er nogle religiøse symboler, jeg synes er i orden, og så er der andre, jeg ikke synes er i orden. Altså, jeg synes for eksempel ikke, det er i orden, at kvinder går i burka i det offentlige rum. Altså, det, på mig virker det meget, meget kvindeundertrykkende. Jeg kan sagtens acceptere, at man går med tørklæde osv., men skal kvinder... Altså, man er også nødt til at stille nogle krav til de mennesker, som kommer og har og ønsker at være en del af samfundet. Og har man meget utræret påklædning, det gælder jo også, hvis man er punker og går rundt med nåle i hovedet og så videre, så stiller man sig jo selv uden for arbejdsmarkedet med det samme og uden for det danske samfund, og det er selvfølgelig også et problem. Men det, at man har forskellige kulturer og forskellige indgangsvinkler til livet, det mener jeg sagtens kan leve side om side, og det gør det jo så også så udmærket i rigtig, rigtig mange steder. Man må tænke på, at heldigvis går det jo godt de fleste gange, at de fleste, også muslimer i Danmark, er jo integreret. Når der så bliver lavet en marginalisering, når man så hele tiden tager de her enkeltstående historier frem, hvad kan vi gøre for at forhindre det, hvis ikke det skulle være at oplyse om deres religiøsitet og deres forskellighed fra os, frem for at prøve at gøre dem ens med os? Jamen, det er jo svært, fordi faktum er jo, at altså for eksempel raten af kriminelle blandt de unge indvandrere er jo væsentligt højere end blandt de samme danskere, som man sammenligner med. Så, jamen, det er ikke fordi, ja. Kunne det ikke være, fordi de er blevet marginaliseret nu i 20-30 år? Jo, men det tror jeg er forklaringerne. Altså en af forklaringerne selvfølgelig, at de er blevet marginaliseret. Man har været alt for lang tid om at foretage en egentlig integration, snakker lige om det før, men altså en eller anden proces, altså hvor man også får dem, altså de nye danskere accepteret som, hvad kan man sige, ligeværdige, selvom de er forskellige. Men forskellighed kan jo også være en fordel efter min mening. Og på den måde altså, har der jo været problemer, fordi man har ikke været villig, arbejdsgiverne har ikke været villige nok til at ansætte folk. Og, ja, men altså, vi har jo læst eksempel på eksempel om højt uddannede mennesker, som stadig kører taxa, selvom der er mangel på ingeniører, ikke? Altså, det er gået alt for langsomt. Men der sker noget i øjeblikket. Altså, der er jo meget, der tyder på, at fordi arbejdsløshed, at vi er nået så langt ned i arbejdsløshedsstatistikken, at der kun er få procent arbejdsløse, at der forhåbentlig er udsigt til, at flere kommer ind på arbejdsmarkedet. Men jeg tror, sproget er her det altafgørende. Altså, i Danmark, altså, alle mulige andre steder behøver man ikke at skulle tale, hvad kan man sige, det
så godt det sprog i det land, man bor i, f.eks. i Belgien. Men i Danmark skal man simpelthen kunne tale rigtig godt dansk for at få fodfæste på arbejdsmarkedet. Og det er uddannelse? Det er uddannelse simpelthen, ja. Det er skoling? Ja. Også især, altså også kvinderne. Altså, ja. Det er meget vigtigt, vil jeg sige, at få kvinderne med her. Fordi hvis du ikke får kvinderne med, så går det altså utroligt langsomt. Ikke? De skal også lære at tale dansk. Når vi nu har været inde på menneskerettigheder, ja. Så har vi jo en meget, meget stor minoritetsgruppe i Danmark, der hedder de psykisk syge. De, der ligger på psykiatriske afdelinger osv. osv. Og deres menneskerettigheder bliver også krænket i kraft af deres fratagelse af frihed. Du kan faktisk risikere i Danmark at få elektroshock imod din vilje. Blive tvangsindskrevet til elektroshock. Hvordan ser du det problem? Hvad skal vi gøre i et sekulariseret samfund, der er blevet så sekulariseret, at vi tror, at vi kan løse problemerne med kemi og fysik? Jeg ved altså ikke meget om psykiske sygdomme, vil jeg gerne sige, men jeg ved jo noget om det mere generelle, havde jeg sagt, ja. at lige præcis inden for det her område er et af de områder, hvor der simpelthen ikke bliver gjort nok. Altså, hvor man kan sige, der er... Men så kommer der sådan et meget, meget, meget klorværdigt koncept op som Psykiatrifonden, som starter op på medicinalindustriens præmisser. Altså det er medicinalindustrien, der siger, okay, vi har brug for det her. Og det kan jeg godt forstå, de vil gerne være humanitære, de tjener penge på psykisk syge. Men så bliver det lidt som om, at den her psykiatrifond, den bliver et hjælperedskab til medicinalvirksomheden, mere end det bliver et hjælperedskab til de psykisk syge. Det er der i hvert fald nogen, der påstår. Forbrugerrådet anmeldt et medicinalfirma, Wired, for at lave skjult markedsføring igennem Psykiatrifonden, fordi de støttede en oplysningskampagne om depression. Hvad skal vi gøre ved den her problematik? Nu er det altså bare ikke, nu stiller du mig et spørgsmål, og det er ikke et af mine kerneområder, det må jeg sige. Altså, ja. Jeg ved jo, at der er store problemer inden for området, fordi der ikke er tilført tilstrækkelige midler. Fordi et af problemerne inden for psykiatrien er, at der er så mange, som samtidig er narkomaner og har alle mulige andre problemer, og hvor man ikke får løst det. Ja, nu står vi her på Vesterbro, og der er faktisk masser af mennesker, som har de problemer lige præcis her. Men jeg vil gerne sige, når mange gange, at min mand arbejder selv i medicinalfirmaet, men mange gange, når medicinalfirmaerne går ind og betaler for de her ting, så er det selvfølgelig, man må sige, der er en interesse i det. Men man skal jo ikke glemme, en gang imellem, så er det jo altså også fordi, at det offentlige simpelthen ikke tilfører penge nok til de her områder, til oplysning og til det ene og til det andet. Og det er jo grunden til, at det overhovedet kan lade sig gøre. Jeg tror, at enhver patientorganisation eller enhver organisation vil helst være fri for at være finansieret af den industri, som de så er afhængige af, det vil jeg sige. Og det gælder også formentlig Psykiatrifonden. Præcis. Ja. Men i hvert fald, så skal vi til at slutte af her. Og du kan lige få et meget, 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 meget hurtigt kommentar på, om du tror, det er muligt at leve side om side og fordragelighed alle folkeslag og religioner imellem. Tror du nogensinde, det kan blive muligt? Nej, jeg tror, der vil være konflikter altid, men det, der gælder om, det er selvfølgelig, at vi prøver at få håndteret dem i så god tid som muligt. Og der er det jo altså det internationale, der spiller den store rolle, og det er FN, og det er der, vores energi skal forankres. Okay. Du skal have tusind tak. Her til aften har vi hørt en masse holdninger om etik og moral. Var du enig? Er din datter? Er din nabo? Vi lever som mennesker side om side. Måske er tiden kommet til at finde ud af, hvordan vi gerne vil leve. Det er op til dig. Det er dit liv.